Lars, hvad er Lions? Jamen, Lions er en hjælpeorganisation, hvor vi skaffer nogle penge ind. Vi gør det lokalt i Slagelse ved alle mulige forskellige aktiviteter, og så giver vi dem 100% ud igen. Det vil sige, at der er ikke nogen penge, der går til administration. Vi giver dem 100% ud. Og en masse mennesker, der hygger jer og laver socialt arbejde, kan vi godt sige. Jo, det er det. Vi er ca. 25 medlemmer, som mødes hver måned to gange. Og så planlægger vi nogle aktiviteter, som vi kan tjene nogle penge på, og vi kan give dem ud igen. Og nu har I taget et helt fantastisk initiativ, som er virkelig krævende. Ja, det kan man sige. Det er det. Det er jo sådan inspireret Vild med Dans. Vi kender mange, som har, eller vi har talt med mange, som kan huske deres ungdom, hvor de dansede i anlægget op i Slagelse, dansede solen op og kyssede lidt på pigerne. Og det vil vi gerne genopleve. Og det vil vi gøre den 1. juni op i anlægget i Slagelse. Og så håber vi, at der er super mange mennesker, der vil give deres forældre denne her oplevelse. Altså invitere deres forældre ud til at genopleve sådan en danseaften. 3 timer. Måske kunne man tage sine børn og børnebørn med, fordi at dem, vi har valgt, skal spille, det er Svend Nicolaisens orkester. Er det gode gamle Svend Nicolaisen, der kommer og spiller din musik? Ja, det er det. 3 gange 45 minutter. Og de klæder om undervejs. De giver den virkelig gas. Det er sådan 12-mands orkester. Og de første 45 minutter, der spiller de sådan til det smørbrød, vi serverer. Og så de 2 gange 45 minutter til sidst, der er der mere gang i den. Og det er sådan musik for alle aldre. Men med fokus på sådan den... At forrørt sig lidt, eller sidde og nynne med. Det er nostalgi for gamle mennesker, og så tager de børnebørnene med og fortæller, at nu skal I bare høre, her kyssede farmor og jeg. Ja, det kunne det være. Det kunne være en super fin fortælling. Vi ønsker sådan set at lyse på, at man skal jo leve livet hele livet. Og hvis man var ung engang, så er man det nok også endnu. Ja. Hvor kan man læse mere om det? Vi hænger plakater op i overalt i Slagelse, og så kan man se det her på jeres på TV Vestjylland, og vi har en Facebook-side, hvor man går ind og finder Lions Club i Slagelse, og der kan man melde sig til. Der er pressemeddelelse. Det kommer i Ugenyt og Søndagsavisen og i Sjællandske, og vi har også lavet en lille konkurrence, hvor man kan vinde nogle fribilletter og få sådan en fri aften. Det står alt sammen på plakaterne, og det står også på hjemmesiden. Der går man ind og klikker og køber billet. Det er et stort arrangement, I sat i gang med. Ja, altså Svend Nicolaisens orkester, de spillede sidste uge i Hvidovre for 250 mennesker, der var helt ellevilde. Så ja, det, altså, vi satser på, at der skal komme mellem 100 og 300-400 mennesker.